Her står vi ude foran Odeon, hvor der er galapremiere på Leonora Christine på næste tirsdag den 22. januar. I den forbindelse fik vi et interview med Joachim, som spiller Frederik den 3. God fornøjelse. Her står jeg med Joachim. Hvordan er det, skal være med i musicalen Leonora Christine? Jamen, det er meget, meget, meget fedt. Altså, jeg er selv bornholmer, så Leonora og Christina har en lille smule betydning historisk for, hvor jeg kommer fra, da hun også sad i Hammers Hus, før hun kom på Blåtårn. Så det er fedt at få lov at spille et kongedrama og en fortælling om et menneske, som også har været på den ø, som jeg kommer fra. Så det er fantastisk. Joachim som privatperson og karakter Christian den 3., har de nogle ligheder? Nej, faktisk ikke, tror jeg, fordi kong Frederik den 3., som bliver, han er meget introvert, eller var, ja, det er fint, der er heller ikke holdt styr på med alle de konger, og Frederik den 3. var meget introvert og meget bogligt begavet, og det synes jeg også lidt selv er, men han var meget tilbageholdende, og der er jeg nok mere lidt flamboyant og frem i skoen, som man kan tillade sig at kalde det. Så det er dejligt at få lov til at spille noget, som ligger lidt langt væk fra mig selv, faktisk. Det er fedt. Nu kunne jeg se, at du skulle spille over for Stig Rossen. Hvordan er det at skulle spille over for Stig Rossen, som jo også er en musical-legende? Ja, jeg må sige, at han er i den grad en legende. Jamen, det er på mange måder lidt en... I starten var det lidt uvirkeligt, altså, det er jo, fordi han er jo en fantastisk mand, og har jo lavet alverdens ting, og han er jo også en del af min opdragelse, skulle jeg sige, i form af alle de Disney-sange, han har sunget, og sådan, okay. Så, og Grand Prix, altså, man har jo hørt det hele, så det er da fedt, og det er da endnu en, man lige kan få lov til at tjekke af på CV'et, at man har gjort, så det er vanvittigt fedt. Hvordan er det, skulle du spille et stykke af Danmarks historie? Jamen, det synes jeg er dejligt. Altså, jeg elsker historie selv, og jeg er meget, meget betaget af historien, og synes, det er vigtigt, og jeg synes, det er vanvittigt spændende og fedt at få lov til at være med til at formidle et stykke historie af Danmarks historie, så folk ligesom bliver mindet om, hvad der var engang, kan man sige. Så ja, det er vanvittigt fedt. Og lige for at få det rette, hvornår vi har premiere, ved du indtaget, om der er billetter endnu? Jeg tror, der er et par enkelte billetter at få, hvis der ikke er helt udsolgt. Men vi har premiere her tirsdag den 22. januar, så det bliver mega spændende, og vi har travlt. Så vi har travlt, og vi er klar i hvert fald. Og det vil jo være også fedt, med, når det er en levende orkester, for det var det jo, jo, det var jo også til Nissebanden, men ikke det samme, kan man sige. Nej, altså det var jo et lad mig til at kalde et band, der spillede til Nissebanden, og her har vi jo et symfoniorkester, 75 mand, der sidder nede i graven, og det bliver storslået og fantastisk og levende. Det lover jeg i hvert fald. Vi glæder os endnu en gang til at se dig i et nyt stykke. Ja, tak. I lige måde.